Så byder jeg alle sammen velkommen på vegne af kunstnergruppen og på vegne af et fællesskab, der i år inviterer jeg med ind i et rum, hvor kunsten ikke blot skal betragtes, men mærkes, opleves og måske endda leges med. Spillerum er temaet for årets udstilling. Et ord, der rummer både frihed, bevægelse og nysgerrighed, og som samtidig opfordrer os til at give slip på det velkendte og træde ind i noget nyt. Her bliver der plads til eksperimenter. Der bliver plads til at gå på opdagelse, både med øjnene, hænderne og fantasien. Det er nemlig ikke kun kunstnerne, der skal være i bevægelse. I, kære publikum, bliver nemlig også inviteret til at deltage og sætte jeres aftryk på det rum, som vi sammen skal åbne om lidt. Hele Kulturhotellet er taget i brug. Den store sal og caféområdet derude er fyldt med værker i billedkunst, keramik og skulptur. Bevæger I er lidt længere ud i huset, så hænger der også flere billeder der, som en del af kunstgruppen har lavet. I caféen har vi indrettet det særlige spillerum, hvor kunsten og legen og bevægelsen er sat i spil. I år er vi 10 kunstnere, der er med, og jeg vil lige ganske kort udpege alle 10. Først så har vi Majsa-hunden, det er Claus Broqvist. Så har vi Margit Kost Ending, som står lige der og filmer. Så har vi Ole Melin Nielsen, som står derovre og ser så glad ud. Så har vi Hans Nielsen, som står derovre og også ser glad ud. Jannik Krøyer Svendsen, hvor står du, Jannik? Hun gemmer sig deromme. Der er Paul Kjær, som står der. Han kan give jer med stokken, hvis det er. Lisbeth Spøtrup står klar her. Hanne Dammeyer står dernede. Og så har vi Henning Goldbach, som også er med. Men hun ligger desværre derhjemme og er syg med dårlig ryg. Men sammen, der er vi samlet 10 stærke stemmer, der hver især har taget afsæt i påskens tema og sat vores præg. I dag byder vi også på musik, og det er den lokale komponist og troubadour, Claus Monrad, som spiller op ved 12-tiden. Og nu til lidt praktisk. Der er kaffe, te og vin og vand og sådan noget heroppe, og der er også lidt kage, hvis nogen skulle være fristet. Jeg ved, det jeg er med, den er stadig lidt varm. Og så vil vi faktisk gerne invitere jer til at udfylde et lille spørgeskema, som ligger herude. Ja, det kan nemlig gøre os til at blive endnu bedre til at lave kommende kunstudstillinger. Nu vil jeg gerne give ordet videre til en person, som mange af jer måske kender og holder af. En kvinde med et særligt blik for menneskelig rum, for fortællinger og for nærvær. Det er med stor glæde, at jeg byder velkommen til Anne Kirstine Langkær, pensioneret præst, som vil holde åbningstalen for os her på påskeudstillingen Spillerum 2025. Værsgo, Anne Kirstine. Tak skal du have.